Vi prøver at optage lidt mere. Jeg har fundet en hardhat. Kan man hoppe? Nice. Jeg tror sgu ikke. Jeg er stuck. Åh, for helvede. Ja, du sidder fast i en kuffert. Og tænk. Hvordan? Åh, ham med hjelmen der, det bliver en tough en. Åh, der er mange skud her. Ja, nice. Tog du dem over på politibilen? Ja, ja, ja. Jeg har masser af skud. Jeg har 62. Nej, det virker ikke. Ah, en fucking håndgranat her, Kim. Nice. Men pas på, du ikke dør. Jeg prøvede den, da der var det. Det gik rigtig dårligt, lad os sige sådan. Kaster du en granat, eller skal jeg passe på? Jeg tror, jeg skal passe på. Yes. Nej. Skal vi prøve? Ja. Jeg skal bare væk fra dig, kan jeg godt fornemme. Jeg tror lige, jeg gør det med den anden i stedet for. Det går ikke, det der. Hvad der var det? Oh. Oh, jeg har pulten nu. Au! Ikke ondt. Ah, min controller gik ud den ene. Hvor er det irriterende, mand. Det var for langt væk ude i. Kom så. Ja, tak. Ah. Hvad? Ja. Hvor træls. Hvad så? Hvor der bare træls, jeg ikke lige kunne kaste. Næste gang finder noget at tage fat i, så prøv lige, om du kan kaste det. Ej, det er, jeg ved ikke hvorfor. Det er vanvittigt svært at kaste ting. Jamen ikke sådan i andre spil, synes jeg. Har du kigget det hele, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Åh! Der ligger en granat mere her, men. Nice. Skal jeg prøve? Det er din tur. Kan man ikke sætte den fast et andet sted? Hvordan kan man sætte her? Haps. Hvor sætter du den fast den? Åh, oh, shit. Der er en kat på min ben nu. Hvad laver du? Jeg tror ikke, den springer. Har du... Det troede jeg, jeg havde. Jeg kan ikke nå den. Der er en magasin der, hvis du vil have nogen. Hvor glemmer man den? Op på dit bryst. Nice. Kaster jeg den. Der er en magasin her, hvis du vil have. Så kaster jeg den til dig, når vi skal bruge den næste gang. Jamen, jeg har magasiner her. Der er en hjelm der. Se om du kan tage den. Men ja, jeg blev søsyg, Kim, fordi at jeg ikke kan styre min mand i den retning, jeg gerne vil. Ja, men lad os prøve at se, når vi... Altså, jeg tænker da snart, den bane her er færdig, tror du ikke, eller hvad? Nej, der kommer bare sådan en checkpoint, det kører bare ud i et. Så kan du lige rekalibrere. Du er så høj, du ikke kan nå det i jorden. Ja, åbenbart. Og nu er den ene controller væk. Eller hvad? Han kom der. Ja. Man kan ikke tage hjelmen. Nej, men altså... Men... Er det... The Dutchman...